så skal vi jo i dag overdrage en formandsstafet. Så derfor vil jeg gerne bede Poul Nyrup Rasmussen om at komme herop og tage Mogens Seider med. Mogens. Ja, kom herop de her. Er den god? Tak for det. Træd ud i lyset, de herrer. Ja. Musikken, ikke? Talerne. Og lige om lidt varmen. Og lige om lidt igen. Fællesskabet. Man er ikke alene her. Og man bliver heller aldrig alene her. På vores topmøde. Og vi jo virkelig er ringenes herre, som I kan se det. Det stærkeste menneskelige netværk på psykiatriens område, det er os. Jeg er så glad for at kunne sige i dag, tak for topmøderne, tak fordi I kommer og mærker. Tak fordi I her får det, som er livets elixir, håbet og kærligheden. For det giver kræfterne til at fortsætte den rejse, som vi begav os ud på, for 6-7 år siden. Jeg hørte på landevejen her, at en klog mand sagde, ja, nu har vi jo haft vandmiljøplaner i 25 år, og det er først nu, man kan begynde i de sidste 3-4-5 år at se forskellen. Jeg siger ikke, at vi skal have 25 topmøder, før vi kan se forskellen. Så for min part vil jeg sige tak for denne gang. Jeg er blevet udnævnt til af Benedikte og bestyrelsen og Mogens til at være protektor. Jeg troede kun, det var for de kongelige. Men jeg forstod, det er også et job, som vi almindelige dødelige kan tage på os. Og I ved jo, protektor betyder beskytteren. Jeg kan sige til jer, I vil altid have en stor, stor plads i mit hjerte. Og jeg kan måske også tilføje, at jeg har været igennem et par kampe undervejs i mit korte liv. Det gør, at jeg tror, jeg har lidt overskud også til at beskytte, når der skal beskyttes. Jeg glæder mig til, at I bekræfter endnu en gang, at det, der holder os sammen, det er, at vi gerne vil opfylde den ambition, som er at være stjerne i sit eget liv. Der kommer verdensstjerner, hvor vi ruller rød løber ud for, men for os ruller vi den røde løber ud, fordi vi er et menneske, hver eneste af os. Og det, der holder os sammen, er netop, at vi er et menneske. At hvert eneste menneske tæller, alene i kraft af den enkle kendsgerning. Og at hvert eneste menneske dur til noget. Og at hver eneste menneske, som slås med de indre dæmoner, kan komme igennem. Og at vi her på det her topmøde gang efter gang bekræfter, at en psykisk lidelse, det er derfor, vi hedder sårbare. Det er derfor, jeg var så glad for, at Sofie også nævnte det der begreb, sårbare. For det er noget, der kan gå over. Det er noget, man kan komme igennem med. Det er ikke en eksistentiel tilstand. I skal huske, hver gang I er nede i hullet, så husk, nå ja, det er godt nok sejt lige nu, og jeg kan næsten ikke overskue det. Men hvad var det nu, vi sagde til hinanden på topmøderne? Du, din sygdom, din sårbarhed, er ikke dig. Det er jo en overfrakke. Og den overfrakke, den hjælper vi hinanden om at sådan få af. I en række tilfælde, mange flere end før, kan vi få den helt af, den overfrakke. I andre tilfælde, det er de færreste, og de bliver færre og færre, kan vi lægge den til side, og så sørge for, at den bliver strøget og se nogen ordentligt ud, inden vi skal til at leve med den igen. Vi kan med andre ord alle sammen komme os. Vi kan alle sammen få et godt liv. Og det kan vi gøre, fordi vi holder sammen, fordi vi har et fællesskab, fordi vi er os. Ha' det godt alle sammen. Tak for denne gang. Tusind tak. Poul Nyrup Rasmussen, nu trækker du dig tilbage fra det sociale netværk. Hvad betyder det for dig? Jeg trækker mig jo ikke tilbage fra det hele, fordi, som jeg sagde herinde,
Det er en del af mig, og vil altid være det. Men sådan hver 5-6 år, når man når derhen i livet, hvor jeg er, skal man træffe sine valg med omhu. Og nu er det tid, at en ny generation kommer til. For mig betyder det, at jeg stadigvæk vil følge hele det her arbejde, og en gang imellem også slå i bordet, eller prøve at få nogle hjerter til at mødes, når konflikterne skal klares. Du sad i Folketinget dengang med region- og kommunalreformen. Havde du forestillet, at der kunne blive så store forskelle i regionerne imellem? Nej, det havde jeg ikke forestillet mig, og det hænger også sammen med, at der i de sidste 10 år er sket en indførelse af management-systemer, som bygger på, at hver enkelt psykisk sårbar er ligesom alle de andre. Men det er netop det, de ikke er. Psykisk sårbare er lige så forskellige, som alle vi andre er. Man er vant til at tænke i banen, at hvis du har brækket et ben, så ordner vi det, og det er det samme for alle mennesker. Men hvis du er psykisk sårbar, så er det jo, så sætter det dig på dig, så fylder det alt i dig. Og derfor kan du ikke bare sige, der er råd til 8 minutter til dig, og til 8 minutter til dig, så jeg har ikke set for mig i de her seneste 10 år, at det der management-system skulle komme til at sætte sig på psykiatrien og på vores måde at tage os af psykisk sårbare. Så det håber jeg, vi efterhånden kan få afløst af det, der er det grundlæggende. At vi har tid til hinanden, at vi forstår hinanden, at vi ikke render rundt med fordomme om, når du er psykisk sårbar, nu er du måske lidt farlig. Så det har meget at gøre med, hvordan reagerer vi selv? Og dernæst, hvad er det for et system, vi har? Hvad er det for værdier, det bygger på? Så mennesket skal helt ind i kernen igen og have den nødvendige tid til at tage sig af et sårbart menneske. Det sociale netværk har det 7. år, der kører på. Hvordan ser situationen ud om 7 år? Jeg tror, situationen om 7 år vil se bedre ud. Fordi der trods alt i de 7 år er sket et gennembrud på flere ledere og kanter. Vi kan tale om det mere frit nu, end vi gjorde for 7 år siden. Alle politiske partier har det på deres program. Det havde de ikke for 7 år siden. Jeg synes, vi er blevet bedre til også at dokumentere, at psykiatrien bliver altså stadigvæk nedprioriteret i forhold til de fysiske sygdomme. Og hele den der viden, vi har nu, samt at vi kan tale mere åbent om det, og alle politiske partier nu anerkender, at det er faktisk et vigtigt område, det gør mig optimistisk og tro på, at de næste 7 år vil også gå en fremgangslinje endnu. Så Mogens. Så Poul. Ja, det bliver jo lidt svært at sige noget fornuftigt oven på sådan en manifestation. Men jeg tror jo, at hver enkelt, som du også selv siger, rejser sig jo op her, fordi at jeg tror, der ligger en dybfølt tak for, at du for nogle år siden tog initiativ til, at vi blandt andet kan være her. Men os, der får penge for at være i det her system, har jo også kunne lægge os i kølvandet af, at der er sket en større politisk forståelse for, at det her, det bliver vi simpelthen nødt til at gøre bare en lille smule bedre, som du engang formulerede. Jeg tror nok, det er Ole Wivel, der siger, at alle veje, der ikke kommer fra hjertet, de ender blindt. Og den her vej, du har sat os på, den ender ikke blindt. Den ender et sted, hvor at vi også vil se blomster gro op på de motorveje, vi skal til at køre på. Jeg synes, du har været med til at skabe et lys i en meget mørk tunnel. Og jeg er også enig i, og meget glad for den tale, som du holdt, Sofie. Det er, at det her, det kan vi, hvis vi hjælper hinanden, skabe langt bedre vilkår, både for dem, der skal have hjælpen, og dem, der skal hjælpe. Og jeg tror faktisk også, at vi kan jo godt blive ved med at skrige, og vi vil have nogle flere penge, men hvis vi bare vil kigge hinanden i øjnene, og så huske på, at vi hver morgen måske kan gøre det bare en lille smule bedre, som du har sagt så tit. Vi skal jo også tale lidt alvor i dag. Og Poul, som afgående formand, må jeg så ikke starte med at spørge dig. Den største udfordring, altså nu har der været 7 psykiatri-topmøder. Den største udfordring på det her område, ulighedsmæssigt. Hvad er det? Den største ulighed, som du ser det? Den største ulighed er, når man er psykisk sårbar og oplever, at man, alene fordi man er det, ikke får den samme hjælp på den samme måde, den samme hengivenhed, den samme respekt, den samme modtagelse, det samme farvel og på gensyn, som alle andre får.
Det er den største udfordring. Mm. Og jeg føler stadigvæk, at når vi taler om den form for lighed, der er vi helt inde ved hjerteregionerne, one more time. Og derfor tror jeg, at de her topmøder, og også det forhold, synes jeg, det er den gode side, jeg vil sige, for 10 år siden, der var der jo ikke alle partier, der havde psykisk sårbarhed og psykiatri på programmet. I dag har alle partier i Folketinget taget det til sig. Og det synes jeg er en understregning af, at det vi gør i psykiatrien, både i socialpsykiatrien og i behandlingspsykiatrien, og det vi gør her på topmødet, det er, vi gør det helt grundlæggende, fordi vi alle sammen er mennesker, fordi vi alle sammen tilhører et fællesskab i det her land her, som bør være frontløber for at sikre den ligestilling. Uanset om du har brækket ben, du har en kræftlidelse eller en hjertelidelse, eller du kæmper med dine indre dæmoner, så har du krav på den samme omsorg, på det samme fællesskab, på den samme chance for at komme op på dit livsspor igen. Det er det, jeg synes er den største udfordring. Måns? Altså, jeg tror, den anden dag, regnede Poul ud, han er jo også økonom, at hver gang man bruger en krone i det almindelige sundhedssystem, så bruger man 6 øre på psykiatriområdet. Det er jo altså ganske enkelt en ulighed, vi ikke kan være bekendt. Mm. Og nu kommer vi begge to fra Esbjerg, så kan vi godt regne ud, hvordan skaffer vi så de sidste 94 øre? Og det gør vi jo ikke ved at samle flasker, det gør vi jo ved, og det gør vi simpelthen ved, at vi får et politisk system til at forstå, at det her, det er en tilstand, der skal forandres, og det skal til at sættes i gang, og det skal fart på. Det var meget godt, Måns. Ja, Knud Christensen, du skal også lige have lov til at byde ind. Jamen, jeg vil gerne tilslutte mig det, som Måns lige sagde. Nu er jeg skal lige sige til jer, jeg er en af de der djøffere, der elsker regneark, så det er faktisk mig, der har regnet de der tal ud, Måns lige kommer med. Så vi siger tak, Knud. Det er dejligt. Og hver gang Sofie og andre kommer med deres 2,2 milliarder, så sætter jeg mig ned og dissekerer tallene. Og jeg kan sige, at de 2,2 milliarder blev jo faktisk til 300 millioner årligt i vedvarende driftstilskud til psykiatrien. Så det er ikke, fordi vi er utilfredse med de 2,2 milliarder, det er bare for at sige, at når der gives penge til psykiatrien, så er der altså forbavsende mange af dem, der forsvinder undervejs til alt muligt andet. Og derfor er det altså, at vi stadigvæk står i den situation, at vi ikke kan tilbyde de samme gode vilkår til folk, der har en psykisk lidelse, som vi kan, til dem, der har en somatisk lidelse. Og det synes jeg er lige præcis det her topmøde handler om, det er, hvordan får vi de der sidste penge, ikke? Og jeg er enig med Måns om, at vi skal ikke ud og samle flasker. Det er godt, at vi også skal det. Men vi skal bruge mere tid sammen med jer politikere. Jeg synes jo, at jeg vil godt tilslutte mig det, som Poul siger, vi har jo fået alle partiernes opmærksomhed. Vi har nogle fantastisk dygtige psykiatriordfører i alle partierne. Desværre har de fleste partier jo også en finansordfører. Og derfor ser jeg det sådan, at det vi, der er her i dag, og de er som arbejder, som interesserepræsentanter skal gøre, er, at vi skal hjælpe de psykiatriordfører og de folk, der arbejder med vores område, med at komme igennem med de fælles ønsker, vi har. Og det tror jeg på, at vi lykkes med. Det kan godt være, at det tager mange år, men så må vi holde ud i nogle flere år. Det er det, der er vores opgave. Men nu er det meget interessant, når du siger det her med, at alle partierne har en finansordfører. Det er jo rigtigt nok. Og nogle gange, nu taler Poul meget om hjertet, og det taler politikere også en gang imellem. Men det ender tit med, at hvis man snakker længe nok med dem, så ender de med at tale om pengene. Og nu jeg har fået nogle tal tilsendt også, inden jeg skulle lave det her. Og, altså, det er muligt, det er nogle af dine tal også, Knud. Så vil jeg igen gerne sige tak. Men jeg kan bare læse, at der er kommet en rapport, der hedder Sygdomsbyrden i Danmark. Og der står, at psykiske sygdomme jo koster os, altså i tabt arbejdsfortjeneste osv., over 17 milliarder kroner. Og vi har en finansminister, der hedder Claus Hjort. Og jeg ved, at inde på hans kontor, der står der, han har sådan en lille skilt, hvor der står, hvor skal pengene komme fra? Det har han. Og er det sådan set ikke, altså, det er vel et fantastisk argument at gå ind og sige, prøv at høre her, hvis vi hjælper folk mere med det her, så er der 17 milliarder kroner. Ja, der er. Er det så nemt, som jeg siger, eller er det mig, der... Det er så nemt, og faktisk skal du være opmærksom på, at de 17 milliarder,
er jo kun i gåseøjne for de tre værste diagnoser. Hvis vi tager al psykisk sygdom med, så koster det danske samfund over 55 milliarder kroner om året. Og Poul har tidligere sagt, tænk hvis vi investerede bare 10% af de penge i bedre behandling. Så tror jeg ikke, man behøver at være finansminister for at regne ud, at det nok ville være en god investering. Problemet er jo bare, at der er mange andre, der også gerne vil bruge de 55 milliarder. Jeg vil sige, at der er en opdagelse til, som hvis vi kunne hjælpe hinanden med det, ville være godt, hvis man opdagede i Finansministeriet. Vi ved det jo godt, altså. Men Finansministeriet har ikke opdaget det endnu, og det er, det kan faktisk godt betale sig, også statsfinansielt, at investere forebyggende i psykisk sårbares forhold. Det kan faktisk godt betale sig at få folk tilbage til arbejdsmarkedet, når vi nu ved, at 2/3 af alle dem, som er langtidssygemeldte, de er det på grund af, at de har det dårligt indeni. Så hvis Finansministeriet kunne opdage det, vi andre alle sammen godt ved, at jo tidligere du hjælper mennesker, jo tidligere du tager hånd om mennesker, som slås med deres indre dæmoner, og får dem op på deres eget spor igen, jo mange, mange flere milliarder kan det her samfund have og få og gøre godt med det. Det der, at det forebyggende har en finanseffekt af dimensioner, vil være en fabelagtig opdagelse på linje med, at jorden er rund og ikke flad. Godt. Jamen så, jeg synes bare lige, nu vi har sundhedsministeren siddende her, så kan vi bare lige kort sammenfatte. Du skal bare gå op til Claus Hjort og sige, jorden er rund. Så kører vi. Rigtig fint. Så nemt er det. Det er egentlig smukt. Mogens Seider. Ja, men en ting er selvfølgelig det med pengene, og det er sådan ligesom grundlaget for, at det hele kan gå i gang. Men jeg tror faktisk også, at der er nogle andre uligheder, vi kunne tage fat på, uden vi bare behøver at kigge på økonomi. Den måde, vi behandler hinanden på, den måde, vi siger goddag til hinanden, den måde, vi siger farvel til hinanden på, den måde, at folk kommer og banker på dørene i psykiatrien og ikke bliver ordentligt modtaget, den måde, at man bliver overladt til sig selv på, den måde, at folk i jobcentrene, i sundhedssystemet, være med til at stigmatisere den her gruppe mennesker, som skal have hjælp. Det er jo nogle ting, vi ikke behøver at råbe efter økonomi. Det var jo måske noget, hvor vi kunne begynde at opføre os lidt mere anstændigt over for hinanden. Og det tror jeg er noget af det, vi skulle tage og fokusere på, for det er ret gratis. Ja. Du overtager efter Poul Nyrup, ja. Rasmussen. Hvordan vil fremtiden blive for Psykiatriforeningen? Altså, det er jo sin sag at komme efter de 6 års arbejde, Poul har lavet i netværket, og for det sociale netværk også. Men jeg tror, vi, når vi ikke har sådan en stærk personlighed i front, så bliver vi jo nødt til at vokse i fællesskab. Og det er jo noget, jeg vil lægge mig i scenen for. Det er jo, at vi er jo en bevægelse, hvor vi har mange forskellige dagsordener, men jeg vil da rigtig gerne være med til, at vi i fællesskab bliver stærkere sammen. Fordi jeg tror, at det, der måske gør, at der er så ulige vilkår for mennesker, der er psykisk sårbare i Danmark, er også, at vi kører med for mange forskellige ordnede dagsordener, som politikerne også har svært ved at overskue. Så hvis vi kunne hjælpe hinanden ved at stå lidt bedre sammen, så tror jeg, at vi kan komme længere. En af de ting, som går igen på det her møde, det er, at der er stadigvæk temmelig store problemer inden for psykiatrien i kontakt med brugerne. Ja. Hvordan kan det blive bedre? Altså, noget af det, man altid siger, som også bliver sagt her, det er, at vi skal bruge nogle flere penge. Og det kan jeg jo også godt melde mig ind i den forretning. Men jeg tror også på, at vi godt kan starte ved at prøve at kigge på, hvor er det, de psykisk sårbare bliver forskelsbehandlet hen i Danmark. Og det er der ingen tvivl om, og det vil også komme klart bevis for om ganske kort tid, når det bliver offentliggjort en undersøgelse omkring forskelsbehandling, så er det helt klart signal fra psykisk sårbare, at det bliver man altså. Det bliver man i sundhedscentrene eller i sundhedssystemet, det bliver man på jobcenter, det bliver man i uddannelsesverdenen, det bliver man i forsikringsverdenen. Der er masservis af platform, hvor at vi kan sætte fokus på, at her kan vi godt behandle hinanden ordentligt, uden det behøver at koste en masse penge. Men det er jo mange forskellige organisationer, I skal ind og påvirke. Ja. Det kommer til at tage tid, eller hvad? Ja, det er ikke lige noget, vi ordner på en workshop en lørdag formiddag. Men altså, når man kan lave så et topmøde her med 1000 engagerede mennesker, som for 10 år siden, tror jeg, det har været utænkeligt. Der var det en meget privat sag at være psykisk syg. Og jeg kan se nu, at når folk kan gå ud i gaderne og
at stå sammen om, at vi vil noget i fællesskab, så tror jeg og håber jeg på, at det kan vi sagtens skabe en udvikling og i en mere positiv retning. Det begyndte i 2009, det er 7 år siden. Ja. Hvor er I om 7 år? Om 7 år, der håber jeg på, at nu fokuserer vi så meget på, at behandlingspsykiatrien skal forbedres, og det skal den også. Men jeg synes også, at vi bliver nødt til at have fat i de 98 kommuner, der er i Danmark, fordi jeg er ret overbevist om, at der er rigtig mange psykisk sårbare, der slår sig med ensomhed og isolation, og at de ikke lever i det civilsamfund, i den bydel, hvor de nu bor. Og jeg ved godt, det lyder heller ikke særlig højfilosofisk, men jeg synes, at vi skal gøre en indsats for, at psykisk sårbare også bruger de tilbud, der er i en kommune, som resten af kommunens befolkning bruger. Og det er meget stærkt inspireret fra nogle andre steder i verden, hvor at civilsamfundet træder sammen og så sørger for, at mennesker, der er psykisk syge, også inkluderes og deltager på lige vilkår med alle mulige andre mennesker. Jeg tror ikke, vi skal lave nye institutioner, vi skal ikke lave nye akvarier, hvor man har specielt miljø for folk, der er psykisk syge. Vi skal sørge for, at vi alle sammen kan være der på samme tid. Det var så kommunerne, men vi har også hørt regionerne. Der er også forskel med hensyn til tilbud og behandling. Ja, og det er jeg ret sikker på, at danske regioner selv er stærkt opmærksom på. Og det giver vel sig selv i så lille land som Danmark, hvor vi trods alt kun er lidt over 5 millioner. At der må vi nok kunne sørge for, at folk får en ensartet behandling, uanset om man bor i Frederikshavn eller om man bor i Gedser. Så det skal vi have gjort noget ved. Jamen jeg er helt enig. Jeg vil dog sige til forsvar for de mennesker, som måske ikke modtager os så godt, som du beskriver det. Det er jo ikke, fordi de er dårlige mennesker. Det er jo også ofte, fordi vi byder dem for dårlige arbejdsvilkår. Ja. Så er vi jo tilbage ved pengene igen. Og nu er jeg godt nok ikke som fra Esbjerg, som I to er, men jeg er fra Frederikshavn, der er vi lige så glade for penge op. Så jeg vil sige, vi klarer os ikke uden, at vi også får en økonomisk ligestilling. Jeg er med på, at det er ikke gjort med en økonomisk ligestilling, men jeg mener, det er altså bare forudsætningen, og vi bliver nødt til at gentage det, og gentage det, og gentage det, for ellers kommer det ikke til at ske. Men er Mogens, bare lige en sidste ting så, i forhold til nogle ting, og vi står jo her og bliver enige om, at det sådan set er ret simpelt, der er penge at spare, og det er ikke så svært, altså det er i virkeligheden måden, vi møder hinanden på. Men hvor skal der så først og fremmest sættes ind for, at det kommer ud over rampen? Men Knud har jo ret i, at selvfølgelig koster det penge at gøre folk klogere. Men det der jo er enormt vigtigt, det er, at man som medarbejder jo også oplever, at man er i en organisation, der værdsætter en. Ellers har man jo vanskeligt ved at opføre sig anstændigt over for de andre mennesker, der kommer og banker på ens dør. Og det tror jeg er grundlæggende, at jeg plejer at sige det på den måde. Jeg tror ikke på, at der er en eneste sygeplejerske, psykiater eller socialarbejder, der vågner om morgenen og så siger til sig selv, i dag vil jeg fandeme ødelægge livet for en eller anden. Det gør man jo ikke. Man kører på arbejde på sin rarlejke eller i sin lille Moritz Mascot eller hvad man kører, og så har man jo lyst til at gøre en forskel. Men hvis man mødes af et system, som er udsultet og hvor man ikke behandler hinanden ordentligt, så kommer man det jo også til at gå ud over de mennesker, man skal hjælpe på sin vej. Og det er jo desværre nogle af de ting, vi hører tilbage. Og det er jo ikke fordi, at medarbejderen har lyst til at opføre sig på den måde. Det er jeg ret sikker på. Men det er jo de fortællinger, der kommer til at betyde noget for den psykisk sårbare. Det er jo det, man ringer hjem og siger til, hvis man har nogle relationer. Så er det jo ikke der, hvor det har været lykkeligt, og hvor det begynder at gå godt. Det er jo der, hvor man bliver misforstået, og hvor man måske hakker hovedet ind imod sengegavlen, eller hvad man nu gør i desperation. Det er jo det, der kommer til at fylde noget. Og det tror jeg faktisk godt, vi kan gøre noget ved. Og jeg er enig med Knud, selvom han er fra Frederikshavn. Altså selvfølgelig koster det penge. Det var ordene, de her. Tiden er gået. To esbjergenser og en frederikshavner. Tusind tak. Giv en ekstra hånd til ny formand Mogens Seider. Afgående formand. Bliv endelig siddende, for I skal alle sammen være med til det her. Det er noget, der hedder hop hop. Ja, og I vil opdage, hvad det er lige om lidt. Og det hele handler om at få ballongerne op igennem de der døre, I kan se deroppe. Okay? Uden at smadre den der meget, meget dyre projekt og alt muligt andet, så bevar besindelsen. Er vi klar på musikken? 2,5 minutter. Pas på hinanden og pas på projekt og lamper. Sæt i gang. Værsgo. Jeg vil have en stor ballon. En af
lille sjov person. En med hat og næse på, og den skal være blå. Den skal være flot og dyr, være et rigtigt eventyr. Flyve over land og skov, hvis jeg vil give den lov. Midt i Tivoli står der en hyggelig mand. Han sælger alle de balloner, som han kan. Der er gule og grønne og store og små. Jeg ville ønske, jeg kunne få den fine blå. Jeg vil have en stor ballon, en af dem med sjov fason. En med hat og næse på, og den skal være blå. Jean-Baptiste.